Morning. Hej, jeg hedder Kim. Jeg er uddannet kok, tjener, sommelier og barista. Min lyst til at rejse og lære sprog osv. startede egentlig, da jeg var køkkenchef på en restaurant i Bordeaux i 1995. Jeg er en af 2 kokke på Uno X-holdet. Jeg var tjener på og sommelier på et af Danmarks bedste spisesteder fra år 2000 til år 2002, men røg på hospitalet, fordi jeg arbejdede for meget, så det fik en brat afslutning med min deciderede restaurationskarriere. Ved et tilfælde kom jeg så faktisk til cykelløbet Schweiz rundt i 2011. Der er en af mine kammerater, som var kok dengang. Så brækkede han arm, så spurgte han, om jeg kunne klare det, så det kunne jeg godt. Så røg jeg ind i det på den måde. Schönen guten Morgen. Guten Morgen. Mit ansvar er kort og godt at holde rytterne fri fra sygdom. Være klar med maden til tiden og med de gode og de friskeste råvarer, vi kan få. Jeg spørger ikke rytterne længere. Kan du høre, hvad jeg siger? Jeg kigger bare på dem. Jeg har lige kigget på Rasmus, og han er klar til hans 2 spejlæg. Så har han aftale med Johannes om, at han blinker 2 gange. Det betyder menu B. Og menu B, det er ost og skinke. Så den er på vej. Det er i tæt samarbejde med Nutrition-gruppen, som vi er. Det er 2 kokke, og det er 2 diætister. My name's James Moran. I'm the head of nutrition. I'm basically responsible for overseeing all of the food and drink that the riders eat, so we constantly adjust the menu each day. It could be up to 7,000 calories on the bigger day. It might be kind of 4,000 to 5,000 calories on the smaller days. Der er ikke mange diætister, der er her under et helt Tour de France. Det er James. Det er ham, der står i bussen på vægt og giver dem det mad, som jeg har lavet. Det her, det er til 8 ryttere. Han skriver til mig, Kim, de skal have ris, de skal have pasta, de skal have hvidt kød. Det er op til mig, hvilken hvide fisk, hvilket hvidt kød. Det kan være kanin, kylling, kalkun. Plejer du at følge med på rittet undervejs? Jeg følger løbet i allerhøjeste grad, så meget som jeg kan. En stor del af min løn går til Eurosport, abonnementer og hvad der ellers er. TV2. Merci, gentil. Så handler det om at work smarter, not harder. Encore. Oui, peut-être. Men jeg skal ikke have fisk. Hvis de har det i fileter, så skal vi have noget kanin. Hvad lærte du at snakke fransk? I 1995, da jeg var køkkenchef på en dansk-fransk restaurant. Dansk, engelsk, fransk, spansk, italiensk, lidt belgisk og så måske lidt svensk og lidt norsk. Nå, vi skal tilbage til kylling-sektionen. Tre aftenmåltider og en frokost og 3 i morgen. Er det her 3 dager? Her er til 3 dage. Det var det hurtigste, du nogensinde har set. Er der nogen i Norge, der har lyst til at stille op til en konkurrence? Rasmus, der er ikke meget hjælp at hente i dig. Det bedste ved at være på cykelholdet her Uno X, det er altså at have med de her unge skandinaver at gøre. Den er ikke helt... Ved du hvad? Det synes jeg er fedt. Det tager jeg altid som challenge. Den ene dag, så står olivenolien sådan her på panden, den anden dag står den sådan. Det er at rejse rundt i Europa, det er at bruge mit sprog. Aujourd'hui, c'est Colombe les deux églises. Og det er at lave mad til de her vældig fine drenge her. Nej, Jonas Abrahamsen. Hver dag, når jeg går i køkkenet, så er det med øje for at være klar faktisk før tid, fordi nu i dag ved jeg, at løbet stopper ca. 17:20, og vi skal forhåbentlig stadigvæk have Abra på podiet med bjergetrøjen. Og så er de først her 18:45-19. Oprindeligt går der altid 2 timer fra, at rytterne kommer, men det kan jo være, at de er så trætte eller noget, at der er 4 ryttere, der vil spise før massage. Så jeg sørger altid for at være klar til, at jeg kan servere på et kvarter, hvis sportsdirektøren ringer. Encore merci. Woo! Happy chef. I love it when people are friendly. Og hvorfor er det, vi taler engelsk til et skandinavisk tv? Det er sådan bliver jeg bare, når jeg bliver glad. Kører jeg derned? Jeg kan ikke se dig.